Gerne ikke højt skulle ind i de fineste jættestuer. Som I kan se, her er gangen meget, meget snæver. Så bliver det et job at komme derind. Måske helt om på siden. Kom vi ind. Men den er helt utrolig flot, men meget lille. Den blev udgravet, den her, eller genopdaget 1812. Den er utroligt flot og velbevaret. Og der er helt tørt herinde, selvom det har regnet og regnet over.
smalleste indgang, jeg nogensinde har måttet klemme mig igennem. Man skal simpelthen helt nede på maven og ligge. Og til mit afloftet. Her kan man næsten stå op. Så står fyrpladslys. Sjov indgang, der er til den. Meget helt tydeligt nogle sten. For indgangen plejer jeg også at dække af sten. Nu prøver jeg at gå op på toppen af højen. Og det var så heropfra, man gik og pløjede. Der man så stødt på stenene i 1812.